Hey YouTube, altså der, primitiv sovs her. Og nu er min Minecraft server faktisk kommet op. Som I kan se her. Det er ikke en særlig professionel server, fordi mig og mine venner, vi ikke er særlig gode til at bygge. Men så, ja, tilfælde, hvad vi har gjort. Okay. Jeg kommer nok til at lave noget lort på det her. Men ja, I er velkommen til at join. Der er 40 slots. Theo, nu går du kraftedeme med dit nuke. Jeg synes Theo, jeg fjerner snart i admin. Okay, en af mine admins, han hedder Theo, og han er snart men serveren er kommet op, og det synes jeg er lidt fedt. Så jeg vil bare gerne have til at join. Så ses YouTube. Ha' det godt.